Hej og velkommen til min video. I dag er det så Lauras fødselsdag, og som I kan se, nu har jeg lige lavet morgenbord til hende. Og nu vil mig og Rasmus så gå ned og vække hende og synge fødselsdagssang. Så følg endelig med her. Er det Lauras fødselsdag? Hurra, hurra, hurra! Hun sikrer sig en gave, for som hun ønskede sig. Og dejlig chokolade og kager til. Tillykke! 10 år! Har du slet ikke sovet i nat, eller hvad? Jo. Med musik hele natten? Kan jeg se fjernsynet stå og kørt hele natten, eller hvad? Skal du med op og se, hvad du skal have til morgenmad? Ja. Han er ude. Han rendte ud? Ja, han kom op i sengen til mig. Og fik du ham så ned igen? I sengen? Ja. Ja, men han er også ved at rundt på værelsen. Jamen, er han i kassen nu? Nå. Skal vi gå op og se, hvad du skal have her? Det er ikke sådan at blive 10 år, hva'? Ja, tak. Ja. Det er hårdt at komme op, men det er normal tid, I kommer op, så det er ikke helt slemt. Kom, Laura. Skal vi have morgenmad? Kommer du? Kom, skal vi have pakker? Ja, nu skal jeg være pakker. Kom, kom så. Jeg skal tage abalder dem. Se! Er det ikke bare vildt, alle de pakker, du skal have? Jeg kan jo ikke nå det. Lame. Ja. Lad os se, hvad du får. Det er spændende, hva'? Du kan bare hive det ud af siden i stedet for... Hvad er det? Var det det, du havde ønsket dig? Hvad er det? Det er den der håndklæde. Ja. Igen? Igen? Hvad siger du igen? Jeg har det også lidt. Nej, det var ikke sådan en der. Nu lægger vi noget. Yeah.
Ingen ved, hvor det er. Ja, det han lukker ordentligt op, inden du kan tage den op. Hiv, så hiver jeg. Faldt bunden af. Kan du se, hvad det er? Det står på skrivebordet, så kan du sætte. Du har jo selv lige fået klemmeren. Hvem finder vi? Så klemmer du min hånd. Jamen, jeg vil ikke sidde og... Du skal bare sætte den dernede i. Den gider ikke. Sådan. Smart, hva'? Så det var en slags opslagstavle. Jeg tror lige, den der er ved for bøller. Ja. Jeg tror, det er. Bøller, der går hen og lægge der. Okay, få den op. Jeg tager her op fra. Hallo. Rasmus, han ser som vanlig ud som en død sild, eller hvad? En hylde. Ja. Jeg tænkte, hvor den kunne hænge over din seng. Dit nye værelse. Ikke fint? Den sidste. Du har jo så mange spændende ting om vinduet, du kan putte i dem. Det er bare svare, han ikke er med. Jamen, så er han jo i aften. Hvad? Du står op der. Det er ligesom mål. Hun løber, hvad jeg drømmer. Det var, at vi har næsten lige været ind og væk, og så står bedstefar lige ude for, hvad det hedder, ude i gangen med far. Nå, ja. Det var en sjov nok. Det kunne bedstefar jo også finde på. Det er det. Ja, det tror jeg. Så hvis vi ikke skulle på arbejde sådan noget, så kunne han nok godt finde på det. Vores far kunne. Ja, han stod der jo nok automatisk. Ja. Var det ikke sådan noget, du gerne ville have? Det er også hylder. Det er bare sådan, vi kan hænge, sådan du ved. Det er skudt, sådan vi ikke er... Det er så fint derinde, tror jeg. Vi skal ikke til dernede, så tager ballen. Var det det, du havde ønsket dig, eller hvad? Du prøver at kigge her, så skal de jo bare... Ja, men så må han jo bare... Er det ikke fint? Skal du så have morgenmad nu? Nå. Okay. Lej hun. Baller han holdt i arkiv, altså det... Uha. Det
Så må du tage, hvad du har, en pandekage eller rundstykke, eller hvad har du lyst til nu? Er det et rundstykke? Pandekage? Hvad skal du have, Rasmus? Jeg føler bare, at jeg er sulten. Nå. Skal vi slutte videoen af? Så kan vi filme igen senere. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med.